hils på søde Mrs. Piggy. Hun kan vinke med den ene arm og med den anden arm. Og så kan hun bevæge sig fra side til side. Og vores idé var lidt, at vi ville udforske noget, der havde med bevægelse at gøre. Og have noget til at bevæge sig. Alt efter hvor langt at den, der interagerede med vores værk, det ligesom var fra lille Miss Piggy her. Og vi har lavet en egentlig, så hun ser ret sød ud, synes vi selv. Hun har en lille lyssensor på næsen, som ligesom kan bruges til det med afstand, som vi kommer ind på lige om lidt. Og så har hun en meget fin plastikkjole på, som egentlig, synes vi selv, giver hende et meget sødt udtryk. Og det var også det, som vi ligesom prøvede at få frem med hende. Og det, der så er meningen med det kunstværk, det er, at man skal kunne røre hende på næsen, eller kysse hende på næsen, alt efter man har lyst til. Og når man gør det, så bevæger hun sig. Og den var. Jeg har været lidt udfordret af, at de her motorer har været meget sådan sarte, og hun meget let sådan falder fra hinanden. Men vi havde en idé om, at hun skulle bevæge sig rigtig meget, rigtig vildt, og sådan blive glad, når hun blev rørt ved. Vi kunne også godt tænke os, hvis man skulle videreudvikle hende, at få nogle lyde på, sådan så hun ligesom gav en anden form for feedback, når man interagerede med hende. Og vi har kørt det der lidt klichéagtigt ud med at forme hende som en figur, eller det her tilfælde så et dyr. Sådan så man virkelig godt kan se, at det er et robotdyr, vi har lavet. Så vi har pakket alle de her ting ind her i kop, så hun rent faktisk ligner en rigtig figur, man kan interagere med.